se på det. Skal vi? Ja. På vejen hjem leder Morten efter ulåste cykler i området omkring gymnasiet. Han sælger cyklerne på Den Blå Avis, og pengene bruger han til at følge med i det dyre gymnasieliv. Morten er dog meget opmærksom på ikke at blive opdaget. Han ved nemlig godt, hvor svært det vil blive at bryde sin økonomiske, sociale arv med en plettet straffeattest. Morten har tidligere haft et job i Lidl, men han blev opdaget i at stjæle fra kassen for at hjælpe sin far med at betale husleje. Butiksbestyreren vidste godt, at Morten havde det svært økonomisk, men han var tvunget til at fyre Morten. Siden da har Morten haft svært ved at finde arbejde, og dette kan mærkes på hans økonomi. Martin bor i Hellerup, tæt ved gymnasiet. Hans far er administrerende direktør for et firma i tekstilindustrien og har en gennemsnitlig årsindkomst tæt på de 5 millioner. Det er planlagt, at Martin skal overtage farens firma, når han når en passende alder. Efter den økonomiske krises afslutning oplever Europa en markant økonomisk fremgang, og da befolkningen tjener flere penge, vinder de liberalistiske partier frem. De europæiske samfund minder mere om hinanden politisk, og ved det danske folketingsvalg i 2023 bliver det ultraliberalistiske parti, FFP, Folkets Frie Parti, optaget i Folketinget med hele 15% af stemmerne. Befolkningens store opbakning til partiet skyldes en stigende utilfredshed med det høje skattetryk samt de mange mennesker, som lever af social understøttelse. Ved folketingsvalget kommer Venstre til magten, men partiet er stærkt afhængig af FFP's mandater, og kort efter regeringsdannelsen bliver flere nye lovændringer sat i værk. Kontanthjælpen bliver markant nedsat, brugerbetaling bliver standarden på universiteter og hospitaler, og Danmark bevæger sig i høj grad væk fra sit tidligere socialistiske system. Kære Morten, jeg skriver angående din anmodning om økonomisk uddannelsesstøtte. Jeg må desværre meddele dig, at din anmodning er blevet afvist. Fuck noget lort. Hej far. Ja, mange tak. Hvorfor ringer du? Ja, det vil være en kæmpe stor ære. Er du sikker på, at du er klar til at lade firmaet gå videre til mig? Ja, okay. Tusind tak. Og så ses vi i aften. Hils mor. Hej. Okay Morten, har du lyst til at fortælle lidt mere om dig selv? Jamen, jeg er som sagt en ung fyr på 25, og jeg bliver færdig her på pædagogseminariet her til sommer. Og jeg som sagt søger et nyt job her. Okay, hvad har motiveret dig til at arbejde med børn? Men altså, jeg har altid arbejdet med børn, og jeg har altid været glad for børn, og jeg synes, det er super fedt at arbejde med børn også. Okay. Ja, okay. Jeg skal i hvert fald held og lykke, og så lover jeg, at vi vender tilbage til dig. Ja. Så hurtigt som muligt. Super. En af konsekvenserne af den meget liberalistiske politik, som bliver ført i Europa, er en øget økonomisk ulighed. Som man kan se på denne figur, stiger den økonomiske ulighed i England til hidtil usete højder i 2050, og flere mennesker
kan klassificeres som fattige i England såvel som i Danmark. Nå, Morten, hvordan går det så med jobbet og alt sådan noget? Det er jo lang tid siden, vi så sidst. Er du nyt sted nu? Jamen lige nu arbejder jeg nede i GFU Gentofte skole, så det er jo sådan det er, men hvordan går det ellers med dig? Ja, jeg arbejder jo inde i min fars tidligere firma, hvor jeg er blevet direktør. Det har snart været 10 år nu. Det går helt fantastisk. Vi har haft en fremgang på 23,73% siden seneste kvartal, så det er jo helt fantastisk. Wow, det lyder som om det går super godt. Hvad har du så planer for påskeferien? Jeg skal til Dubai sammen med konen og vores lille søn Vilas på 3 år. Hvad skal du lave i ferien? Jamen, jeg skal hjælpe min mor med at flytte. Hun flytter jo til Valby nu her. Det passer hende ikke lige at bo her, så ja, det er det, jeg skal bruge min ferie på.